Lad os prøve. Ja, ja. Giver vi det et skud. Vi har peger på os. 1. Kør. 100. Venstre 2. Det er venstre 2. Der er god til allerede, mand. Venstre 2 over ham. Holder ind der. 80 højre, 4 lang ind på grus. Og 100 til venstre 1. Venstre 1. 140. Venstre 4. Venstre 4. Og 100 til venstre 5. Der går til venstre 4 lang. Mor. Satan. Godt taget. 100 til hop. Der var så redning. Hop til højre 1. Går til venstre 4. Chikane ind venstre. Chikane ind venstre. Straks venstre 2. Venstre 2. Hold venstre ny omgang. 100. Venstre 2. Til venstre 2 over hop. Kæft, der er mange gode tøj, mand. Ja. Grus. Højre 4. Og 80. Højre 4 langt på grus. Højre 4 langt på grus. Og 100. Højs. Venstre 1. 140. Venstre 4. Venstre 4. Og 100. Venstre 5. Til venstre 4 lang. Venstre 4 lang. Og 100 til hop. Hop til højre 1. Til højre 1. Går straks venstre 4. Godt, Kasper. Chikane ind venstre. Og straks venstre 2. Hold venstre på ny omgang. 100. Venstre 2. Går til venstre 2 over hop. Grus til højre 4. 80 højre 4 lang. Grus. Højre 4 lang på grus. 100. Venstre 1. 140. Venstre 4. Vi skal i mål. Stemningsmusik. Venstre 5. Der går til venstre 4 lang. Det er godt, Kasper. 100 til hop, og vi skal i mål. 100 til hop. Venstre 4. Chikane ind venstre. Hold højre mod mål. Hold højre mod mål. Sådan. Det var en vild tur, hva'? Shit. Hold nu kæft, Kasper. Fuck, det var sjovt. Det var eddermame og tæt på, vi havde solgt den der på første omgang. Kæft, det var sjovt.